5 år gammel og så den første Star Wars-film i biografen. Den måde, man ødelægger dødstjernen på, til sidst er det, vi skyder ind igennem de her 2 små ventilationskanaler. Og så tænker jeg lidt på, som mand, der har designet dødstjernen, hvordan fanden kunne overse det? Måske var det ikke noget, han overså. Og det må vi så vente med at sige. Og jeg refererer selvfølgelig til Rogue One, den næste Star Wars-film, som kommer her om en måned tid. Ja, midt december, for at være helt præcis, det er 14. december. Og nu er det jo så kommet frem, at du spiller Galen. Galen Erso, som er far til hovedrollen i her spillet af Felicity Jones, som hedder Jyn Erso. Og du har designet dødstjernen. Det kan man ikke svare på, så det er præcis. Men jeg er i hvert fald en videnskabsmand, som er med til at klæde noget, som har betydning. Du kom til at tale over dig før, jeg kommer høre, du måtte sige det. Nå, jamen, det der er i traileren, det er det, man har lige nu. Har du set traileren? Ja, jeg har set traileren. Ja. Og vi skal også se vi kommer til at se den igen her, og så regner jeg, håber jeg, at I alle sammen stiller en masse Star Wars spørgsmål til sidst. Og så kommer det ikke svar. Lad os lige prøve at snakke lidt om Dr. Strange. Jeg synes, det er en helt fantastisk film, og selvom du måske var så meget med i traileren her, så er du faktisk temmelig meget med i filmen. Du er jo ligesom hovedskurken. Ja. Caecilius, hvad er han for en film? Caecilius er en del af det univers, jeg kan se der, som er i Nepal, et sted, som med hans egen ord er et sted, som samler ødelagte ting. Det er folk, der kommer der til i århundreder og blevet healet på den ene eller anden måde. Nogle er blevet det, blandt andet min karakter, og har lært evnen til at kunne, det man kalder at blive en master sorcerer. Det kræver selvfølgelig, at man gør de gode ting. Han er blevet desillusioneret gennem sit liv, også af andre mennesker, der er nede i Nepal, og han går sin egen vej for at gøre verden et smukkere og bedre sted. Og frem for alt er han meget optaget af at give udødelighed til hele verden. Så jeg synes ikke, han lyder så skurkeagtigt, når jeg lige siger det. Ja, han er faktisk en ganske flinkere fyr. Flinkere fyr? Nej, det er klart, at han skal rydde op undervejs for at opnå sit mål. Men sådan er det jo altid i en krig. Men det er så en af de ting, som jeg personligt også synes er ret fedt ved den her film, og sammenlignet med andre Marvel. For det første, så kommer man ind i et helt andet univers, altså hvor det ikke længere er superhelte med almindelige superkræfter, altså at de kan flyve, eller de kan slå meget hårdt, eller de kan spy ild ud af øjnene, eller hvad pokker de nu kan, altså de er superhelte. Det er et helt andet univers, det foregår på i mange forskellige dimensioner og planer og niveauer og alt muligt andet, og det er det, som Tilda Swinton også siger, som The Ancient One, eller den ældste i traileren her. Den urgamle, kalder vi den urgamle. Den urgamle, den ældste, den urgamle, ja, okay. Men som at de kan bøje virkeligheden eller forme den, som de gerne vil, de her troldmænd og kvinder i filmen. Så det er et helt andet univers, men en af de ting, jeg også synes er ret fedt, det er, at man faktisk graver sig lidt ned i skurken. Altså skurken er ikke bare sådan en paradeskurk, som det ofte er. Der er faktisk noget under overfladen, hvilket jeg godt synes, man kan mærke, og det giver også bare filmen en lille smule tyk. Hvordan griber man sådan over den her anden, også netop i forhold til det her med, at det ikke bare skal være en paradeskurk. Altså at vi snakkede om det, jeg interviewede dig til min avis i går, og der sad vi og snakkede lidt om forskellen på de 3 store, mest kendte skurkeroller, altså Le Chiffre i James Bond, Hannibal og så den her. Og hvor du siger, at Le Chiffre er den mest banale, kan man sige. Altså der er ikke så meget under overfladen, kan man sige. Han er sådan mere eller mindre, som han nogle gange fremstår. Men jeg tænker lidt, altså det her med at få lov til at arbejde med noget under overfladen, hvordan griber man sådan en figur an? Er det meget mere at læse manuskriptet, snakke med instruktøren? Ja, det er det. Altså, man kan sige, Hannibal er selvfølgelig en anden historie, fordi der har vi ikke 34 manuskripter. Der snakker vi om, hvad der kommer til at ske. Her er der et manuskript, og det er det, vi laver. Og der kan man jo godt gå ind og påvirke lidt og trække lidt fra og lægge lidt til. Men når det er så vidt som det var her, så er der ikke så meget at gøre ved det. Så er det bare måden, hvordan vi formidler det. Og man nu vælger at synes jeg, vi gjorde, at gøre ham til en mand, der tror på det, han gør. Han er passioneret, altså et utroligt menneske på sin egen sags vegne. Eller om man vælger at spille ham som
med piratgrinet, der hele tiden står rundt over i dørene, og man ved ikke helt, hvorfor han godt kan lide at spise børn, men det kan han. Så det er selvfølgelig det er den vinkel, man kan... Og vi var meget enige om, at vi skulle gøre ham til en, der havde lige så meget ret som de andre i filmen. Han havde bare nogle andre veje at gøre godt med. Jamen, jeg tænker netop også, at når man kommer fra en tv-serie som Hannibal, hvor du netop har haft de her, er det 36 afsnit? Jeg kan ikke huske, jeg tror det er i hvert fald 3 sæsoner af 10-12 afsnit, noget af den stil. Det er der sikkert nogen herude, der ved meget bedre, end vi gør. How many episodes did we make in Hannibal? How many? 39. 39, here we go. 39. Thank you. So you guys who doesn't know, I'm just going to do this in English. You see some of these people with the flower crowns on. They are traveling around the world and they call themselves Fannibals. So it's the fan group of Hannibal, and we see them everywhere, and we're so grateful that he exists. Should we give them a hand? Jeg tænker på, altså når man laver en tv-serie som Hannibal, altså 39 afsnit, og får lov til virkelig at dykke ned i, altså, og det er jo en hovedrolle over for Hugh Dancy's Will Graham, og jeg tænker lidt, at når man, så bliver man vel også forventet, altså det er jo virkelig at blive forkælet, kan man sige. Ej, det er mega forkælet, altså det er klart. Der findes jo selvfølgelig tv-serier, hvor der ikke sker noget med karaktererne, hvor de skal være sådan her altid, og så er der nogle sager, der skal løses, og der er nogle andre karakterer, der kommer og besøger os, så er det her om. Og der er jo helst ikke at sige, hvor mange karakterer, de skal holde sig inden for noget. Men ja, det er jo klart, at der går det gennem det her om. Der ser hele tiden ud af deres forhold, det er helt ude af sin forhold til det tusind, eller det er noget, som ikke bare er 1,5 eller 2 timer. Men hvor det faktisk er en enorm lang film, hvor vi kan trække det ud og gøre tingene langsomt, småt, men de er der. Og det er selvfølgelig det er noget, vi er som drømmer at lave. Jeg har godt tænkt mig op helt tilbage til begyndelsen, til Café Hector. Ja. Altså det er jo faktisk 20 år siden, at Café Hector kom ud, men også Pusher, som må sige at være en stor gennembrud. Det er jo egentlig faktisk din første spillefilm, ja, men også faktisk, det bliver jo nærmest også et gennembrud. Og jeg tænker lidt på, når du kigger du nogensinde tilbage på de 20 år, altså bliver du nogensinde mindet om det, udover i sådan nogle situationer som de her, at det er 20 år siden jeg startede, det var forholdet, det var noget helt andet med Pusher, det var sådan down and dirty og ud i gaderne og lidt guerilla-agtigt. Ja. Men jeg tænker lidt, så er det noget, du tænker tilbage på? Den rejse, det har været? Ja, nogle gange gør jeg, og det er sådan en underlig situation, når man kommer til det. Hvis man støder ind i en, man har lavet noget med, eller man lige pludselig op der i kalenderen, gud, det er 20 år siden, hvad har jeg egentlig lavet der? Og, så selvfølgelig, jeg prøver på ikke at være nostalgisk og gå ned i memory lane. Det prøver jeg på at gå for meget, og jeg går heller ikke tilbage og ser filmen som sådan, men det er lidt sjovt at tænke tilbage på, hvad man har lavet, og hvornår det skete, og hvornår man mødte hvem. Altså et eksempel kan man sige, det var, at Young, som vi kalder ham, Nicholas, som lavede Pusher-filmen, vi lavede også en film, der hed Bleeder, som vi var rigtig glade for. Og den var vi nede i Cannes med, det var første gang, jeg tog til Cannes. Og der stod vi dernede, og Cannes, det lød som om, det var noget i bjerg, så jeg havde taget kun raksokker med og nogle store sko. Og der var mega varmt, og der stod vi der med den her film i hånden, og det var nærmest som at stå på gaden og spørge nogen, om de ville se den, fordi vi havde ikke rigtig fået en screening, så jeg ved ikke, hvad det var, vi prøvede at sælge den ned. Og det gik ikke så nemt. Og så gik der så 15-16 år, så stod Young lige pludselig og vandt en af hovedpriserne, og året efter vandt jeg en. Og der kan man jo godt synes, det er helt vildt, hvad der er sket, når man står der. Så sidder i juryen dernede? Ja, så sad man lige pludselig i juryen og bestemte, hvad for nogle film, der skulle ses. Det var, på den måde kan man jo godt blive ramt af, at der er sket meget. Ikke? Ja, det er også noget, det der er med til at minde en om at holde fødderne lidt på jorden, og sådan ikke blive alt for overvældet af det. Fordi nu kan man sige, det bliver ikke meget større end Marvel og Star Wars. Altså, og så har du ovenikøbet også været med i James Bond, og så lige Hannibal. Det er jo altså, på nørdskalaen, som en skrev til mig i går, der når man sgu ikke ret meget højere. Skal vi vinde Vild med Dans også? Jeg tror, det er så gammel ting. Jeg tror, det er ulovligt, fordi jeg har været gammel danser. Så tror jeg simpelthen, det er slut. De skulle bare vide, hvor dårligt jeg er til det der. Ja, altså det holder selvfølgelig. Altså, ydmygheden ligger altså. Jeg synes ikke, man skal være ydmyg for at være ydmyg, men det er jo ydmygt, at man har stået, og ingen er interesseret, og lige pludselig står man, og mange er interesseret.
Og grunden til, at man har gjort det, er selvfølgelig, at der er nogle ting, man har lavet, som de bryder sig om. Men det kunne også godt være, at hvis de har set Blitte der, at de ville have været interesseret, men der var ingen døre, der åbnede, så vi skulle selv gøre det hele. Men jeg tror, at min ydmyghed, det kommer også, altså, hvis man nu bliver, kan man høre mig? Jeg synes, det er mærkeligt mikrofon, der taler her. Er det bedre sådan her? Bedre sådan, godt. Havde jeg været 15, 16, 17 år, og havde lavet, lad os sige, rejseholdet, som selvfølgelig gjorde, man genkender det. Så tror jeg, det har været meget, meget voldsom oplevelse, man havde haft svært ved måske forholde sig til, hvad man skulle gøre, og måske troede man pludselig på, at det folk, de mener om og det var godt, at det skal give til tro helt meget på det. Det tror jeg er lidt nemmere at takle, når man er 30 år. Så tror jeg, at man er godt klar over, at den person, der ikke vil snakke med mig i går, vil enormt gerne snakke med mig i dag. Det kan man godt lave regne ud, hvordan det hænger sammen. Altså, det vil sige, den der gradvise drømme, kan man sige, at det bliver større og større, det er virkelig meget sundt. Ja, det tror jeg også. Man har en vis alder, så man også har oplevet lidt andet end bare at være den. Har du altid satset 100% på at være filmskuespiller? Og altså, du har lavet DTV også og sådan noget, men i hvert fald levende billeder af skuespil. Altså, jeg har lavet en hel del teater jo, specielt i starten af min karriere. Og det var, jeg kan sige sådan, jeg har nok været mere forelsket i film, end jeg har været i teater, altså i selve udtrykket. Jeg vil også sige sådan, at jeg kan meget bedre lide at se film, end jeg kan lide at se teater. Og jeg kan også bedre lide at lave det. Men der er også noget fantastisk i teater. Når det fungerer, så er der ikke noget, der er vildere, end at man er i det samme rum, og alle rammer tonen den dag, og publikum er faktisk også med, og nej, hvor gik det godt. Men der er så heller ikke tilgængeligt noget værre, end hvis forskningen faktisk er pisse dårligt, og du skal lave den 90 gange. Så der kan man sige det. Men det der var, som man godt kan savne lidt nogle gange i filmbranchen som skuespiller, det er, at man havde en anden magt på teateret. Den dag, der var premiere, og så var instruktøren sådan set væk, så er det os, der klipper derfra. Så bestemmer vi, hvad der sker. Den dag, vi er færdige med filmen, så har vi intet skulle sagt, så håber vi bare, at klipperne gør det nogenlunde. Og det gør de så heldigvis også. Men det er jo også sådan, at skuespillere er en vis alder. Det vil sige, lad os bare sige dem over 50. De begynder sådan også, når de har haft stor succes på film og tv, så vender de tilbage til teater for at genfinde deres skuespillerråder. Okay. Det er måske virkelig Nej, det er ikke, jeg har ikke noget drive i det på den måde. Jeg kan sige, at jeg har fået sådan nogle tilbud, de skal blive ikke så meget mere for Danmark, jeg har givet op på det. Men så har jeg fået sådan nogle meget interessante ting i New York og sådan noget. Ikke? Og så siger jeg, men det er jo nok stor udfordring at gøre det. Men hvis ikke jeg har lyst til at gøre det i København, hvorfor skulle jeg så have mere lyst til det i New York? Og derfor så er det ikke blevet til. Og man skal jo også artikulere, når man står på scenen. Man skal artikulere på scenen, det prøver jeg mig slet ikke om. Jeg er også glad for undertekster. Det er også derfor, du gør stor succes i klubben med de her undertekster. Det er det, og det er kun amerikanerne. Nej, men det er klart, altså nu er min diktion jo så, det kan I jo høre, blevet meget, meget bedre med årene. Men det var klart, de første film, jeg lavede, der gik man bare ind med en kæmpe stor virkelighedsfornemmelse i det, man lavede. Og det gjorde jo også specielt Pusher-filmen, den første, der sad jeg bare selv og så den og glodede op og sagde, ja, altså det var meget, altså den fik på fuld skrue med ikke artikulation. Og det har altså lært lidt mere hen ad vejen, men man skal jo ikke artikulere så meget, at det bliver unaturligt, og sådan er det i hvert fald for film, og den balance skal man finde. Jeg har aldrig selv haft et problem med det. Jeg synes jo egentlig, det der var så fedt med Pusher-filmene og ved din generation, som jo også lidt er min generation, selvom du er noget ældre end mig. Så den kommer hver gang. Men den der nye generation, der kom, altså af instruktører, manuskriptforfattere, producer, der kom nye filmselskaber der i midt sidst i 90'erne, og ikke mindst skuespillere. Altså, der var en fantastisk energi og sådan noget. Og kunne man godt mærke det dengang, at de var en del af et eller andet, der rykkede med sådan lidt fandelig voldsked? Ja, det synes jeg faktisk godt. Altså, vi havde jo ikke så frygtelig meget at sammenligne med i forhold til, hvad vi selv havde lavet. Men vi havde selvfølgelig masser at sammenligne med, hvad vi havde set. Og i virkeligheden var vi jo ikke, altså, der har været enormt mange fantastiske danske film, før at den der generation kom til. Men der har ligesom ikke været en konsensus. Det manglede ligesom at lave nogle af de ting, som vi selv var forelsket i, såsom mange er så forelsket i Scorsese-perioden, altså med King of Comedy, Mean Streets, Taxi Driver, andre var i noget andet. Men vi havde ligesom aldrig lavet noget, der mindede om den virkelighed.
Og derfor tror jeg, at vi kom ud i en masse mennesker, som pludselig havde de samme idéer og ønsker. Og så var der nogle forskellige grupper, men man kunne godt mærke, at der var noget i gang. At det var sådan, nu ruller vi, og hvad har vi? Vi har ingen penge, vi gør det bare. Og det var selvfølgelig en enorm fantastisk energi.